Hej og velkommen tilbage til OC Podcast! Og vi har Pose med som altid. Hej hej. Og i dag har vi også Thun med. Velkommen Thun. Velkommen Thun. Tak. Dag. Så vi lige snakker om, at han hedder faktisk Tronix, men altså, jeg kan godt lide at scenen bare kalde ham Thun. Ja, det er fedt. Kan du egentlig godt lide Thun? Altså, som i maden eller navnet? Ja, altså Thunmus og Thun og jeg ved ikke. Det smager da meget fint, så længe det kommer ind på den rigtige tilberedt på den rigtige måde. Tilberedt. Jamen sådan, kom på rugbrød eller andet. Jeg spiser ikke ren Thun. Nej, okay. Det er jeg faktisk glad nok for. Hvem spiser ren Thun? Det er jo, måske hvis man er bodybuilder eller sådan noget, fuldstændig... Der er vel protein i det der vel. Altså, det, jeg tror, Iversen fra ingen arme, han spiser ren Thun. Er det ikke rigtigt, bro? Ja, det er rigtigt. Men det er så alligevel... Var vi ikke enige om, at han er slagter? Ja jo, der er nok ikke så meget Thun. Han hater faktisk nok lidt på fisk. Han spiser nok bare rå bøffer eller sådan noget. Ja, rå bøffer, ja. Fedt. Vi starter rigtig godt ud her, synes jeg. Vi starter godt ud, altså i en episode, hvor vi skal snakke om Watch-to-Watch-spillere, så vi skal sådan rigtig ned og klemme de gyldne diamanter ud af ligaen, og vi snyder helvede til, for de fleste hold har allerede spillet sådan 6-7 kampe. Vi er sådan nogle late boomers her. Jeg tror, jeg prøver sådan at lade være med at kigge på deres stats allerede, hvis man kan det. Eller så skal man sådan se nogen, der er dårlige stats, og så sige, han kommer tilbage, eller hun kommer tilbage. Det vil være fedt, så er man rigtig ægte genial jo. Altså, du har været god, Thun, fordi du skrev det allerede i din predictions på Twitter, så vi ved faktisk godt, hvem du har valgt. Du har ikke snydt. Du har ikke snydt. Vi snyder helvede til, så det er super. Det gør vi. Ja, men altså, det var jo også lidt, fordi vi var sent. At det var fordi, at jeg var i sommerhus sidste uge, og du kunne ikke mandag, og ja, så der var lige nogle ting, der gjorde, vi ikke kunne i sidste uge, og så... Så fik jeg at vide et telefonopkald af Poses kæreste, at det kan også godt være, at man bare skal holde fri for den podcast. Ja, så var det... den lukket. Så er det lukket, så er der ikke så meget at gøre. Og du var jo også til Gamebox, Pose, og hyggeligt, og vi ville have lavet en masse dertil, men du sagde åbenbart, at lige pludselig så fik man kun snakket med alle mulige mennesker, og ikke om Jeg fik lavet meget lidt, men altså slet ikke, især det med video, det er altså, det er svært. Hvad synes du om at være til Gamebox-turen? Vi er faktisk ikke engang hilse på hinanden. Hvor var du overhovedet henne? Jeg var ved Sørby. Altså der i den første hal? Ved det der LAN-sted der, hvor man så har spillet. Ja, nej, der gider jeg ikke at være. Det var forfærdeligt. Okay. Der var proppet med børn. Altså, jeg undskyld. Jamen det var der jo, men heldigvis så er jeg jo i Sørby området, hvor det var kun folk fra Sørby jo. Og fordi jeg sad stand for Sørby Light. Og jeg synes egentlig, det var meget fint. Vi fik lov til at spille mod sådan nogle som Astralis Talent og Astralis Female og Crazy og sådan noget. Så det var sjovt. Det gav meget experience, og det var hyggeligt med Sørby Light-gylderne. Fik du sådan nogle tæsk? Det gør vi. Meget vandigt. Og I fik tæsk? Ja, okay. Vi vandt over Astralis Female. Kom nu lidt. Tillykke med det. Var det ikke sindssygt meget larm at sidde i den hal? Der var lidt larm, men jeg fik købt nogle in-ears en af dagene, fordi at jeg havde trådløst sæt med. Ja, det kan jeg ikke. Nej. Så jeg skulle købe det. Så. Og der er faktisk overraskende mange, der ikke ved det, men det er nok fordi, at LAN det ikke rigtig sådan... Det fylder ikke lige så meget, som det gjorde. Man er god til at bruge, nej. Den gang, hvor jeg var ung knight, men der er jo trådløs heller ikke en ting. Men det er trådløs, hvis der kører sådan 1000 trådløs headset over hinanden, så kan de bare overhovedet ikke finde ud af det. Altså, den mister signaler, eller hvad? Altså, jeg ved ikke, det er noget underligt noget. Så de bliver sygt forstyrret af hinanden, ja, men altså... Ja. Hvad skal man så gøre? Skal man rende sit eget, altså sit trådløs headset som med tråd, sådan backup, sådan med ledning i, eller sådan noget? Det er også sådan lidt... Altså, ja. Den ledning, jeg har til det her headset, når det skal lade, er jo fandme ikke engang, altså 5 cm, altså... Nej. Og der er også nogle headsets, som der kun oplader, og fordi hvis jeg stikker den her i, den oplader kun den, så det var lige meget... Kan du ikke bruge det så? Nej. Det kan faktisk også, det ved jeg faktisk ikke med mit, jeg har ikke testet det nogensinde. Det kunne være lidt sjovt. Ja, men jeg var også afsted, det var mega, altså virkelig, virkelig nice. Jeg tænkte, at næste år, så skal du, så er du også nødt, så går vi stadig med mig broken. Men jeg tænker faktisk næste år, altså, hvad synes du om, som jeg lidt har luftet for, der synes jeg, vi skal stille hold næste år. Det gad jeg virkelig godt. Ja, og det kunne også godt være hyggeligt, tror jeg. Jeg tror, at det gælder jo om, hvor hyped det er. Jeg føler, at det her års Gamebox, der var der virkelig mange hold, der rigtig gerne ville med. Ja. Hvor de andre, altså sidste års Gamebox, var slet ikke lige så hyped, der var. Vi tog ikke til Gamebox sidste år, så vi havde ikke... Det er rigtigt nok. Vi har ikke snakket over det. Nej. Vi fik lov til at
give nogle billetter ud til, fra Gamebox, og så det var sindssygt fedt. Jeg synes, de har lavet et fedt event, som jeg så ikke måtte dukke op til, for at bruge sådan bare svigtede mig. Ja, det var jo rekordsalg, de har lavet i år, synes jeg, der blev skrevet. Og det er nice, men altså, det er jo nok også fordi, at NPF og alle de andre ikke er her mere. Altså, Ja, Det er det eneste store LAN. det er det eneste store land, der er. Der er en masse små lokale, tror jeg nu dog. Ja, men altså, Ja. det virker til, at altså, alt var nice afholdt, også i forhold til turneringen og sådan noget, så Lukas og Syvi og Janne, de skal sgu også have ros, altså, det var mega, mega nice. Altså, det lugtede lidt af sved, når man gik rundt i hallerne der. Men ellers, så har jeg ikke... Kommer du ikke bare hjem, så er det ikke sådan, det er det good old Jo, det er rigtigt nok. altså. Det er rigtigt nok. Det er ikke engang løgn. Ja, Men det var fedt. Det var fedt. det er rigtigt, man kunne godt starte med at dele deodorant ud til alle, der skal være til lanet. Altså ligesom nogen får tipsposer og sådan noget til lanet. Ja, ellers så skulle der bare, rundt omkring skulle der bare hænge sådan nogle Wunderbaum, sådan nogle træer. Ja, det kunne være fedt. Ja. Det kunne være sindssygt. Ja. Ja. Lad os, Ja. skal vi hoppe ind til... Det kan vi godt lige om lidt, hvis jeg lige må sige noget, bro. Okay, så kom. Jeg mødte faktisk, det var lidt sjovt, også sådan... Det er lidt svært, hvordan man skal reagere, men jeg mødte faktisk en del, som at der nærmest startede samtalen ude med at sige, hej, du har predicted os dårligt i podcasten. Dem mødte jeg fandme mange af. Og nogle ork, som vi ikke lige sådan har talt super pænt om tidligere. Og... ja, det lyder ikke som os, vel? Så jeg var så lidt, det kan ikke passe. Vi er jo efter alle og ingen på samme tid. Det er jo lidt sådan, det lever. Altså, fordi 100% vi har sagt så meget grimt om nogen, vi også taler pænt om i dag. -agtigt. Altså, det var, ja. Vi har jo aldrig hate til nogen. Altså, Nej. det har vi ikke. Der er ikke nogen sådan aftaler på forhånd, når vi kommer til dem. Så skal de fandme have turen. Altså. Sådan noget er der overhovedet ikke. Nej, præcis. Vi er sådan, altså, for eksempel, at vi kalder Harde for Arla e-sport. Det er jo rigtig sjovt, det er jo ikke fordi, vi hater Borgen. Altså, eller forening eller det der. Nej, slet ikke. Ja, så det var meget sjovt. Jeg blev også spurgt en del gange om, hvor er Broken, og Bune blev spurgt, om han var Broken også et par gange. Er det dig, der er Broken? er det Nej. Grineren. Men det var fedt. Og så kan du så sige, at du havde bedt ham om at blive hjemme på sit værelse, fordi at du skal optage content, han ikke måtte være en del af. Ja, nemlig. Ja. Og så gik det jo til, Ja. at, det var Gamebox. Altså, vi var jo faktisk til NPF sammen også to Bruse, for var det sidste år? Det var vi jo også et sted til... Nej, Gamebox ikke. Gamebox 1, skulle jeg lige sige. Sidste år, der var du heller ikke med. Hvad lavede du der? Der gad du bare ikke. Der var ikke... Nej, det var ikke spændende sidste år. Der skete ikke nok sidste år. Ja, men vi var stadig til NPF for 2 år siden. Er det 2 år siden? Ja, det er 2 år siden. NPF for 2 år siden. Jo. Er det det? Ja, det er det. Og der var vi ægte unknowns. Der havde vi heller ikke nogen trøje eller noget. Det er rigtigt. Der havde vi ikke nogen trøje. Det er rigtigt. Der var vi kamp unknowns. Jeg er stadig det var ikke der, I lige havde startet podcasten? Jo, vi havde podcasten. Jo, vi var kendte. Ja, jeg tror faktisk lige var begyndt på video dengang. Så jeg tror ikke, altså det var ikke... Jeg mødte TJ for første gang, kan jeg huske. Det gjorde mange du, af dem for første gang. Ja, men ja, altså det var det med at gå rundt med trøje med navn på og sådan noget, det var sgu også sådan lidt... Det var på en måde. Men jeg har aldrig synes, det har været fedt det der. Jeg synes heller ikke, jeg var heller ikke typen, der gik rundt med. Min studenterhue gik rundt med i et par dage, og så var det fint, fordi folk kiggede, og jeg brød mig faktisk ikke super meget om det. Jeg tog en dag netto på arbejde med min studenterhue på, sådan, da jeg lige var blevet det. Og allerede i pausen var sådan, ej, det skal jeg ikke mere det her. Det er simpelthen for vanvittigt at gå rundt og tage kassen, og folk de snakker bare til en, som om at de kendte en i 100 år og sådan noget. Det er sådan sygt. Ja, det er virkelig, det er sådan nogle underlige interactions, man kan have med den hue der på. Altså, som om, så kan folk bare sige hvad som helst til en dag. Folk de snakker bare som om, at de har kendt dig, sådan, du ved. Ja. Gik det godt til festen, så sådan noget, som om, at, altså, hvad? Ja, og så er der nogen, der ikke kan, hvor den gror fast på dem, stort set. Altså, der er virkelig nogen, de tager den aldrig af igen, agtigt. Ja. Nå. Ja. Glæder dig til dig, Tue. Ja, det er stadig et år. Et år til. Er du typen, hvor hatten går fast så? Eller hvad tænker du? Det tror jeg ikke. Jeg tror, jeg tager den på, når der skal fest, så måske en dag, og så tror jeg bare, at jeg tager den af. Bliver det ikke også lidt svært deroppe sammen med skoen, Tue, deroppe? Hvad? Skoen? Du skal stå op sammen med skoen, du har deroppe. Nå, ja. Eller, jeg har ikke lejlighed, når jeg er færdig med gym. Så flytter jeg igen. Det er Nike Off-White sko, er det ikke det? Jo.
Nu går jeg lige gå meget tæt på min skærm her. Kæft, jeg kan se. Ja, du skal Han er også alkohol om. Ja, det er der. Malibu Ja, vodkaflasken. Den du har stået ved siden af de andre. Nå ja, men der er... Hvad? Ja. Du har en stor vodka. På den anden hylde som med alle parfumerne. Nå, Det er ikke en Belvedere eller sådan noget den stil. Ja, det er en Belvedere jo. Jeg kan Nå. Nej, det er ikke mig, det er ikke der købte den. Det er ikke mig, der købte den. Det var en gave. Jeg har faktisk også sådan en lille en lige her. Har du en Belvedere? Jeg har også Belvedere. Hold da Ej. kæft, mand. Hvis I rykker op i... Hvis I rykker op i første, det er jo broken. Det gælder om, kan blive for gammelt. Fordi Så åbner du den. Ej, hvor er den fra? Den er gammel. Hvor gammel kan det? Jeg aner det ikke. Og jeg vil sige, at jeg engang åbnede noget. Det var sådan en flaske små sure eller sådan noget. Den så grim ud, så snart man åbnede noget. Det var sådan helt støvet indvendigt også og sådan noget. Det var ikke klart. Det var klart. Du kan godt lige sut på sådan en gammel Belvedere, hvis I rykker op i første. Ja, det kan du godt. Hvor fanden da. Så starter vi podcasten, og så skulle du have den drukket, inden vi er færdige. Så det bliver en hyggelig podcast. Jeg er mere på, at jeg går ud og køber en anden panje eller noget, jeg popper for jer. Ja, okay. Vi sidetracker helt vildt. Vi sidetracker sindssygt meget. Vi går i gang nu med Wants to Watch. Jeg deler min skærm, og der er jo kommet beta i Powerliga-siden, så det er det, I får fra mig. Altså, det er sådan en fin, ordentlig blå omgang. Ordentlig blå omgang. Vi snakker også lige kort om, Lukas, at det er for blå til vores smag. Lidt mindre blå. Der er meget smæk på den blå, ikke? Men fede detaljer dog med, at man faktisk har logoer herude i siden, og vi kan faktisk vælge gamle sæsoner, og så kan vi se, hvordan gik det nu for Broken i sidste sæson? En 5. plads, ja, sådan er det jo. Og jeg synes faktisk, og nu er Powerstats ikke vores sponsor mere, men jeg synes stadigvæk, at de skal have ros for det arbejde, de har gjort. Og man får aldrig Lukas til at indrømme det, og det han synes også, det er træls, det jeg siger nu. Men jeg tror, at fordi at Powerstats er kommet på banen, så er Lukas og Company også blevet lidt presset til at levere noget, som der gør, at det ikke er alt trafik, der ryger til Powerstats. Ja. Jeg tror, det er noget konkurrence, der har gjort, at de ligesom har sat gang i noget. Tror du ikke det? Det tror du ret i. At sådan noget som, at man skal kunne se tidligere sæsoner, jeg tror, det er sådan en, det er sikkert snakket om før, at det kunne det være meget nice. Men så kom afstands, og så var det nødt til det. Ja, så det er fedt. Det er fedt. Ja, som I kan se, er der spillet okay mange kampe. Vi optager sådan en god tirsdag morgen formiddag. Og jeg satser på, at vi godt kan se lidt bort fra de nuværende ratings, selvom at det selvfølgelig frister at tage dem, der allerede har sindssygt høje ratings. Men vi skal være kontroversielle, og vi skal vælge folk ud fra alt andet, end hvor gode de er nærmest. Ja, lige nøjagtigt. Hvor meget cloud har de, og er deres navn fedt, og hvordan ser de ud, altså IRL, og du ved, der er mange ting, man sådan... Præcis. Ja. Og det er vel også det, du har valgt ud fra Tronix? Jeg vælger for det meste, sådan, hvis jeg kender dem, så er det måske lidt bias bag valget, men ellers så vælger jeg ud fra, hvem jeg kender. Ja. Og hvem der er set god i gamle sæsoner, og hvem jeg tænker, han kommer tilbage, ham her, og alt muligt. Ja, fedt. Perfekt. Og vi prøver så vidt muligt både ikke at tage de samme personer, det gider vi ikke. Og for det andet, så prøver vi også at tage nogle sådan lidt unknown. Det er jo vores future stars, de her drenge. Det er jo ikke nogen, der skal være gode, men de kommer til at shine mere, end de plejer. Ja, og jeg tænkte sådan lidt, på et tidspunkt, så kunne vi godt prøve at spice det lidt op med Wants to Watch, og så prøve at have sådan, ja, altså primært det skal være stars, og så kunne man tage sådan en 3 picks med bare, du ved, de sygeste, der overhovedet er spillere. Altså så bare prøve at vælge, altså 3 elite picks, hvor det er bare sådan, det her det er det sygeste, jeg overhovedet kan finde. Det kunne også være sjovt, men det kunne, hvad siger du til næste sæson måske? Det kan være, at vi skal have nogen der, hvor vi sådan, en fra første, en fra anden, en fra tredje division, og måske også en fra fjerde, hvor det bare sådan, det her er stjernen, toppen på. Hvis vi var iskolde, og det er vi ikke, det er måske lige ondt nok, men hvis vi var lige glade, så kunne det have været sjovt at vælge 3 eller 5 af de dårligste. Hvem klarer det ringest? Altså, det kunne fandme være content, men det vi tæller folk op her. Det ved jeg, men på ideen, giv mig lige ret i, at
Den er sjov. ideen er sindssygt grineren, og Ja. folk må også godt give udtryk for, om vil de være stødt ved at blive nævnt som et af det dårligste overhovedet. What's not to watch? Gør ikke som ham her. Ja. Jeg tror, alle vil synes, det er sjovt ud af de 5 personer, der bliver valgt. Ja, lige præcis. Lige præcis. Men Det er der jo ikke findes fedt. heldigvis nogle mennesker, der vil kunne tåle det. Det vil jeg våge på at stå. Men, Ja. men Ja. vi lader være med det den Men her vi- sæson i hvert fald. Skal vi ikke springe i gang med selve Once to Watch pickeriet? Altså, jeg ved ikke, du har valgt på forhånd, så det bliver meget nemt for dig. Mm. Bruce, jeg har ingen idé om, hvem jeg vælger overhovedet nu. Nej. Så det kan godt være, der skal kigges lidt. Ja, Øh, jeg kan starte med at... Nej, jeg synes faktisk, lad os starte med, sådan så at vi kan få købt os noget tid, Broken. At Thun, du siger, hvem du har valgt, hvilket hold, Start med holdet, og så hvem. Ja, og hvorfor. du kan rest på mig. Jeg har valgt en fra Denial, og det er Flower, jeg har valgt. Og jeg har egentlig valgt ham, fordi at han har jo holdt en pause i nogle sæsoner nu, og nu han kommer tilbage, og jeg tænker, at han stadig er lige så varm, som da han smuttede. Så det er det, jeg håber på, og det ser ikke ud til at være helt shabby i hvert fald. 1-1 rating, det er meget fint. Det er Men meget fint. et hold, der har tabt noget mere, end jeg havde troet, de ville allerede. Altså, jeg er ikke enig om, at det her var et hold, der sådan godt kunne contente at spille lidt højt, men de har jo tabt til vildt mange. Faktisk. Jo, ja, kæmpe skuffelse, synes jeg. Altså, Ja. kæmpe skuffelse. Jeg Kæmpe predicted dem til første, ja. så Ja, det gjorde jeg også. Det gjorde Broken. Gør jeg også det? Ja, det gjorde du. Så er det ikke så godt. Det er med sådan ikke duoen lige nu, der virkelig ser god ud her. Ja. Nå. Ja. Spændende Flower, men Pose, så er vi jo nødt til at vælge en, der kan skyde lidt, for Flower kan godt skyde. Ja, Det kan jeg se. Og jeg kan godt tage den næste her, Pose. Ja. Fordi Jeg jeg har vil den. gerne, og det er fordi, jeg skal være biased as fuck. Men det er et hold, Du der vælger virkelig godt Moe. og dårligt her til at starte med. Ja. Og det er Floki. Og Ja. Ej, de er gået 4-0, er det ikke det? Eller 4-1 eller sådan noget. Det ved har jeg ikke været faktisk. sådan super det flot. er 4-0. Men jeg er nødt til at tage Nicky B. Og 0,69 rating. Han skal sætte mig op og skyde nu. Men det kan han også godt. Men det Må her, jeg lige se det er resten af hjerte. de andres... 0,87, 0,63, 1,18 og 0,9. Så Missing, han har bare stjålet alle kilsene. Jeg kender typen. Ja, det er virkelig Det toxic. er okay. Det er virkelig toxic, at han gør det. Ja, jeg vælger synes, Nicky B. Og jeg, Nicky B er, at jeg vil sige... Havde han spillet i anden div, så vil jeg sige, ham må du ikke vælge. Fordi det er ikke... folk ved godt, at han... men fordi det er første div, og det er det samme med dig, Thun. Jeg vil sige, altså Flower, det er jo ikke en noobs, vi vælger her. Men fordi dine argumenter for, at Flower holder pause længe, så synes jeg, det er fair. Og Nicky B er oppe i første div, så synes jeg, det er fair. Men jeg vil sige, I presser den. I presser den. Resten af sæsonen. Det Men det er også fordi, jeg tager det også ud fra, at jeg ved, at han er startet dårligt. Du ved. Ja. Det er også sådan lidt... der er altså grind. Der skal grindes. Der skal grindes. Pose. Så er du så Botman, som om vi ikke ved, hvem fuck han er allerede. Botman. Der har været en gamebox, det var så fedt. Det var virkelig Ja, det var fedt. også sindssygt fedt. Sindssygt fedt. Kan Altså, du til Botman? og jeg holder fast i, at han kunne blive et rigtig godt salg senere hen. Det tror jeg sgu, han kunne. Ja, det kunne være sindssygt at se ham med Astrals talent eller sådan noget. Ja, det vil jeg helt klart sige, at han kan. Altså. Men Astralis mangler 2 spillere nu jo, så... Eller Rumors, tror jeg der. Ja, men altså, Ja. du kan allerede høre på valgordene. Det er det, der kommer til at ske med det. Men han er på kontrakt nu, så altså, han er sgu, så skal de buy out ham, hvis de virkelig gerne vil Det kan de have jo også godt. Det gør de jo bare. Ja. Easy. ham. Gør det nu bare, helt ærligt. Gør det nu bare. Skal vi over til, hvor skal du hen? Til spilholdet, eller? Jeg synes, det er lidt svært at finde nogen, der er sådan unknown, fordi at... Jamen, sådan lad er os det jo lige oppe starte i med, først. nu deler jeg bare lige mine tanker. Først så var jeg på Hyperion med Keller. Men jeg er sådan lidt, jeg skal også gerne vinde. Og det er for okay, men han holder jo ikke den. Rating, du ved. Ja, men han holder jo ikke den. Det kan vi broken, vel? Nå, ja. Så. Det gør han jo ikke. Nej, og når du siger det, så gør han det jo lige pludselig, og så kan du rigtig blive mimet på. Så det er perfekt. Jeg vil rigtig gerne prøve at vinde for en gang skyld. Så jeg går ikke med Keller. Nå. Altså, Moe, eller hvad? Vil du bare gerne ind? Det er også første sæson for ham i første div. Sige. Det er lidt det samme som Nicky B, så. Det er lidt det samme show. Ja, men der er Nicky B sgu lige lidt bedre, må jeg være ærlig at sige.
Ja, men kunne holdet også- er jo ikke... Altså, Hyperion er Nej. et bedre hold end Flokius, altså. Jeg kunne også vælge, jeg har slet ikke kigget på sats, men jeg kunne også vælge at gå med Sonic Academy med lidt J, fordi han er også sådan lidt en, altså jeg føler han er unknown-agtig. Men Ja. bare for at se, om han kan noget. Ellers, altså må jeg gerne vælge Folke fra Falcons eller hvad? Eller er det er måske også lidt. Jeg synes ikke, at folk er et dårligt valg. Jeg synes, at det er sådan et... Jeg ved, han var der jo engang. Hvad fanden? Han startede dårligt. Han har været før, men jeg synes ikke, at han er et dårligt shout, fordi du ved... Men Det har er så godt, vi at også han en underdog story, når han har startet så ringe. Altså han er jo langt bedre end det der. Ja, men det er Nicky B jo også. Han har Ja. også startet elendigt. Okay. Vi har Men 2 så- underdog stories eller hvad? Tun, kan jeg få dig til at skrive vores... Gider du det? Skrive vores picks ned? Ja. Så. Kom nu lidt. Vi er et team her, ikke godt? Tun? Aha. Du må lige vågne Ja. op nu, ikke godt? Nu er det tredje Det kan gang, vi du jo er her. sige. Nu er du ikke gæst mere. Det er jo ikke det er jo også meget spændende for det, med det her Falcons hold, for Damsi er jo allerede ude, så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Damsi er ude, og altså der bliver ved med at bygge på den her Damsi-historie her. Altså jeg synes, det er Ja, meget det er spændende. sindssygt. Han er altså en overskrift uden lige, vil jeg sige. Han Altså. trækker overskrifter, og med den her historie, han har, så skal han jo direkte til Sashi. Altså, han er en overskriftmand, og det er Sashi er en overskrift ork. Ja. Ikke? Men det, Sassy Academy. Det kunne være Ja. fedt. Præcis. 100. Jamen det giver jeg dig ret i, at det ville være et oplagt. Det ville være oplagt. Ja. Skal vi gå videre her til en god gammeldags anden division? Ja. Og Tun, vi kan starte med dig igen, anden division A her. Med anden division A, der har jeg gået på Flares Ascent. Ja. Og taget Pope. med Pope. Ja. Jeg vidste det. Jeg tænkte, at det var young upcoming talent. Ja. Eller... Ej, jeg tænkte... Jeg ved ikke. Jeg synes bare, at det kunne være sjovt at prøve at tage en lidt ældre herre, og så... Pope Child kender man jo. Så jeg synes, det kunne være et sjovt valg i forhold til det, jeg plejer at gøre. Hvor jeg tager en, der er meget ung. Ja. Det er også et spændende valg, vil jeg sige. Altså et klassehold, der er gået 2 ud af 4, det er jo okay, og en lidt ældre her, som ikke har billede på, så man kan ikke se, hvor høje tændinger han har i forhold til Pose, for eksempel. Det er Nok ikke højere end Ice 9. Dio. Could be. Altså, han viser det i hvert fald ikke. Han viser det ikke. Nej, jeg så ham faktisk til Gamebox, men det var ikke sådan... Det er svært for mig at kigge på det der lineup, der er at vide, hvem folk er. Det er ikke sådan... Det er nogen, man så godt kender. Nej. Men måske var det ikke det hold. Nej, jeg tror faktisk ikke det hold med. Jeg tror kun det var mainholdet, der var med. Faktisk. Nå. Anyways, jeg synes Pope er et fint valg. Ja, det var ikke et sted, jeg er gået hen. Så ja, spændende. Vil du tage at se en lidt eller hvad, Pose? Skal du Ja, lige... det kan jeg godt. Jeg kan lige komme med nogle honorable mentions. Altså, jeg har hørt meget om Hans fra Magnitude, at han skulle være god, men jeg vil gerne vinde. Jeg tror ikke på det hold der. Altså, det bliver svært for ham at holde. Ja, der er mange der. Der er virkelig mange der. Ja, det var mange der. Så det gjort fint, ikke? Nå. Så jeg var tæt på at vælge Hant, men det tror jeg sgu ikke. Og så er der, man skal vælge nogen fra egen række. Jeg vil gerne lige sige fra Orande Tax GG, at Vitus han klarer det fandme virkelig godt. Man kan ikke rigtig se det sådan. Jo, hans stats er okay. Altså, det var sgu en gut, jeg doubtede sådan lidt på. Også fordi, at han i CPH sammen med Lange klarede det. De klarede alle sammen ringen. Også Shadow. De klarede alle sammen ringen. Man laver altså indtil videre en kæmpe redemption i anden div. Og jeg tror også, hvis man lige skal tage lidt af deres shine, at anden div er blevet lidt downgraded fra dengang de spillede CPH i anden div. Tror jeg. Altså, Ja, det vil jeg også få påstå. Det tror jeg godt, man kan sige, uden at fornærme for mange. Ja. At der er sket lidt, og det tror jeg, det er på alle rækker, at niveauet lige har taget et lille nyk sådan ned. Men altså, Vito skal have voldsomt meget ros. Det skal alle gutterne her. De har kun tabt 2, altså de er jo på niveau med jer, sådan resultatmæssigt indtil videre, Broken. Det synes jeg, der er for et helt nyt hold. Det ved jeg godt, det er I også, men altså, det er sgu, ja. Og så
og så, ja, og Glerup har bare klaret det skide godt i forhold til at være limen, der holder det hele sammen, og det har været noget af en turbulent periode, men han har sgu klaret det rigtig, rigtig godt, så ros til dem. Okay, jeg danser om den varme grød, jeg skal have fundet en once to watch, og vi har valgt Bang Bang tidligere, selvfølgelig rigtigt, vi kan vælge ham. Nej, det vil være snyd, synes jeg. Ja, han har folk kæft. Han Altså, har bare 51 rating, det 50 rating. Jeg vil sige, så ligger du da godt nok det bedste kortet nu. Altså, det er helt vildt. Ja. Men jeg vil så sige, at jeg sagde det med predictions. Hvis der var nogen, der skulle have den, så 5 maj. Altså, jeg sagde, at nu er det ham. Men, det er rigtigt nok. Det er svært hvem er lige spændende her? Altså, det er sådan lidt... Jeg går med... Jeg vil rigtig gerne gå med Kraks fra Ølgod. Må jeg det? Han er altså lige kommet op og har ikke spillet anden jo før. Ja, ham må du godt gå med. Ja. Mega spændende spiller også. Som der har klaret det. Altså virkelig gået fra på rigtig få sæsoner er gået fra Stidsholdt efterskole. Den eneste, der kunne ramme noget fra det hold der i 4. div. Ja. Op på anden holdet, hvor de spillede 3. Og så op på første holdet nu. Han har sgu haft noget af en climb, som vi kan kende fra andre tidligere stjerner på OGC også. Så jeg ser, at det fortsætter det her. Så det er mit pick. Ja, det er et godt pick. Thank you. Jeg tror, jeg hopper over i Spuma, fordi det hold, jeg alligevel tror lidt på. Uliske vil være det kedelige valg. Ja, det vil være det kedelige valg. Ja. Og derfor så tager jeg Darkness. Ja. Det bliver godt. Det er lidt en underdog, og han har stadig det legendariske blå hår fra den der smølfe-session, de kørte. Ja, stadigvæk smølfe-Spuma-holdet, og jeg må indrømme, at ratings er jo ikke sådan forrygende ud. Resultaterne har også været sådan lidt blandet for dem indtil videre til sådan, er de gået 3 for 3 eller sådan noget? Jeg troede faktisk, at de ville klare det bedre. Eller hvad siger du, Broken? Ja. Altså jeg prøvede på, da jeg skulle try out spillere til mainholdet, og sige til Uliska, at han skal selvfølgelig til OGC, fordi vi kommer til at klare det bedre end dem. Så jeg må sige, at jeg er tilfreds med, at de kun er 6-3 lige nu. Men samtidig så har vi faktisk lagt dem relativt lavt. Altså du lagde dem på en 6. plads, og jeg lagde dem på en 8. Så vi har faktisk været lidt hårdere mod dem. Jeg har også lagt dem på en 6. Så. Ja. Se nu der. Altså, jeg synes ikke er urimeligt. Jeg synes, de lever vel også op til forventningerne indtil videre. Men det er måske også fordi, at sådan noget som Super Wolves Academy lige nu skuffer lidt. Altså, lidt? For at sige det mildt. Det er fuldstændig loco. Altså, det er helt sindssygt at spille. Altså, på det hold? De ikke engang har vundet halvdelen af deres kampe endnu. Det er sindssygt. Jeg tror, det er nok den, jeg har. Altså. Det er nok den, jeg har predicted aller værst af alle. De kan stadig nå det, men altså, jeg ved ikke. Ja. Noget ravruskende galt på det hold der. Men det blev Darkness, der blev min. Han skal være med. En af brækkerne, der skal hive dem op på den 6. plads, der gør, de ikke skal spille om nedrykning. Ja, det er et fedt pick, det der. Det synes jeg. Det virker til at være en ret underrated spiller, der ikke får sådan for det tror jeg også meget shine. Så det kan jeg rigtig godt lide. Jeg tror også, han har lidt dårlige positioner til tider. Det kan også godt gøre, at jeg kunne godt tabe den her. Ja, det kunne jeg godt. Altså, sådan Jamen, du har altså også, sådan historisk set, så har du også råd til at tabe et par stykker, og så stadigvæk komme out on top. Så, jeg har vundet en del sæsoner i vores interne konkurrence. Det har jeg godt nok. Det har du. Både på Once to Watch og på Predictions. Den sidste skulle også lige med. Ja. Soon. Vi skal nyde en lækker reklame for TaxGG og Glerup. Take it away. TaxGG, det er egentlig en stor taktisk database. Egentlig verdens største faktisk. Ligger over 700 taktikker allerede nu i CS2. Kort fortalt, så hjælper det egentlig dig som spiller i GL, hvad det nu er, med at få ekstra styr på din playbook og få nogle gode taktikker ind. Man kan gøre det super nemt, som jeg ser så inde på hjemmesiden nu. Klikker man herind, så har man taktikken, hvor man kan se præcis, hvad de gør, hvad de køber osv. Man har mulighed for at se direkte POV af, hvordan spillerne de løber, spiller osv. Og man har mulighed for at se mappet selvfølgelig, så man altid kan se, om det er en god en. Som noget nyt, så kan man også inde under det her CS2 Lens video, kan man få sådan en lille overview herover den dejlige runde. Lad os sige, at jeg gerne vil tilføje den her til min taktikbog og bruge den på mit hold, så klikker jeg bare på plusset, vælger min playbook og gemmer den derinde. Så når jeg går op under min playbooks, så ligger den faktisk allerede herinde, hvor jeg så kan gå ind, redigere den, give den et nyt navn, ændre beskrivelserne, ændre hvad de køber, hvis jeg vil det, ændre navnene på spillerne, og så kan jeg egentlig fuldkommen tilpasse den til mit eget hold. Det vil sige, det er gode taktikker,
Nemt at gøre, og det er super, super, super overskueligt og mega simpelt. Men udover det, så er der faktisk en super fed feature, som vi bruger meget. Det er, at man kan lave en ny taktik, hvor den automatisk henter navne ind på en spiller. Så det er snart de er med i playbooken, jamen så giver man dem som starting lineup, så er de allerede med i playbooken fra start af. Det er nemt at lave en taktik. Du vælger egentlig bare mappet herover til højre. Når du har valgt mappet, lad os sige, at vælger nuke, men så hvis jeg laver en anti-eco, så henter den automatisk anti-eco gunsene ind. Så det er super, super nemt, overskueligt, hurtigt at lave en playbook, hvor det er, at man kan gøre det simpelt og overskueligt for en spiller, så de ikke skal sidde og kigge gennem et langt document, ligesom man altid plejer at have. Så det er sådan kort sagt tekst, og hvad det er, der er mega, mega smart ved det. Tak til Clearup, og tak til Tax.gg for selvfølgelig at give os sponsorere podcasten, og I kommer til at se meget mere til Tax på podcasten og EUGC i fremtiden. Så tak Clearup, og tak Tax. Anden division B. Anden division B, der tog jeg jo Entire. Og det ved jeg godt. Jeg ved godt, hvor han spiller henne. Det gør du Ja, alligevel. det var godt, du ved det. Ham kender jeg. Fun fact om Entire, han går til ishockey. Og han er jo en nordjyde, ligesom resten af slængen næsten. Så hedder han Elund, ligesom Elund. Det er rigtigt. Han har mange sådan gode features. Mange egenskaber. Han mangler... Jeg ved faktisk ikke, han har da hele pakken. Altså, jeg synes, at vi er nødt til at skrue op for niveauet nu, Pose, fordi at Thun skyder med skarpt i den division her. Det synes jeg. Og altså, jeg synes, det er et godt pick. Man må gerne vælge Entire, fordi han er sådan lidt også en under radaren gut. Og du kiggede jo ikke på stats inden, så det var sådan lidt, han er jo ikke sådan en, der er opdaget, tænker jeg ikke, vel? Entire havde jo ikke de her stats inden sæson i gang, hvor Thun... Hans Twitter-game, det er ikke sagt nok. Det er også ikke eksisterende, det er helt rigtigt. men Broken, vi havde set den komme med Entire, ikke? Ja, vi havde sagt, at Entire kommer nok til at være en af dem, der spiller allerbedst på det her hold. Og ham og Flax slås lidt om det, vil jeg sige. Ja. Så jeg synes, det er godt valg, Thun. Det er rigtig godt valg. Og det er jo også irriterende, fordi at jeg jo selvfølgelig kæmper for at få en spiller, der har bedre stats. Ja, og jeg kan ikke rigtig slå den der, tror jeg ikke. Men bare fordi, og nu... jeg tror ikke, jeg kan slå Entire den der. Men jeg vil gerne starte og gå med... fordi at det er en gut, jeg har talt sådan lidt smack om. Så jeg gad godt at følge Frølik fra Vendetta. Vendetta Frølik, ja. Det er også en, du var lidt efter det rigtigt, da du sagde sådan, at er det bedre end, var du sammenlignet med? Fire? Eller... Ja, lige præcis. Ja. Det må være Fire, du sammenlignet ham med. Ja, så har jeg sagt noget i forhold til ny måde at kalde på og sådan noget. Var det nu godt og sådan noget? Men det er gået... Er det ikke gået? Det er da gået dem godt. De har ikke tabt til en uge, så. Jeg kan sige to det er rimelig godt. Men de har ikke tabt endnu. Det går ret godt. Det er mega godt. Også med det så, der bliver spændende at se, hvor de ender. Altså, om det faktisk er det niveau, de ligger for dagen nu. Og altså, om det kunne godt virke som om, at det her hold i hvert fald er mere dynamisk og passer bedre sammen end sidste hold. Helt sikkert. Så det er meget spændende. Og hvordan filen skal jeg lige op og slå jer? Det skal være til Go Gang, eller hvad? Ja, nej, det tror jeg faktisk ikke, det skal. Jeg tror generelt, de her hold holder mig lidt væk fra. Jeg tror, at jeg skal nok... Jeg er nok nødt til at kigge lidt Flares-vejen, desværre, fordi det er nok nogle af de hold, der faktisk har chancer for også at spille. Men altså, jeg synes, det her Flares e-sport-hold, der er ikke nogen her, der ikke... Alle ikke ved, hvem er, nærmest. Altså, i anden div, så er der ikke nogen her, der skal spille dårligt. Det vil være en skuffelse. Grali J klarer det virkelig godt. 1-32, det er også vildt. Derfor så går jeg til Flares Redemption, og jeg tror, at jeg vælger Nico. Ja, han havde en god sæson sidste sæson også. God sæson sidste sæson, og et nyt Flares Redemption hold, som vi har snakket både godt og skidt om, Pose, synes jeg. Ja. Så nu går jeg på vognen, der hedder God, og håber på, at de vinder nogle kampe, selvfølgelig ikke over os, men ja. Jeg talte med Motiv til Gamebox også, og han var sådan lidt, han har ikke været i gæld i tiden. En af de allerførste sæsoner, hvor vi startede OC Podcast, der var han i gæld for Odense e-sport. Kan du huske det? Han i gældet for Odense e-sport, og det er derfra, han har skulle i gæld lige siden, det er jeg 100 på. Sådan det. Han har ikke i gældet siden, men vi har sagt det hver gang siden, stort set. Så det er sådan nogle gamle mænd, der sidder fast i så ja, og han må godt rette os lidt, men altså, Motiv burde du i gæld, punktum. Men det er også fordi, at, som jeg skrev med Teacher omkring,
at det er også fordi, at man tager det som motivs lineup. Alle kalder det her for motivs lineup. Så hvis det er motivs lineup, så er det også ham, der skal call jo. Så er det jo ham, der er lederen på det hold. Men det er det åbenbart, det er ikke ham, der caller. Og sådan er det jo. Ja. Men altså, det. Jeg synes, vi skal glemme til næste sæson og sige, at han caller igen. Bare sådan. Fordi Ja. Ellers så sætter vi noget nyt. Så siger vi kalder ham over på næste sæson eller noget. Ja, han skal Han er jo over. Han er altid det. over. Ja. Det var sindssygt fedt. Ja. Ja, så Nico, det bliver spændende der. Har du styr på alle divisionerne så videre, Thun? Og så videre. Ja, så det. Du bliver det du sat i kan man sige. arbejde nu, var? Ja. Er det ikke tredje gang, Ja, du det er er her? overhovedet ikke. Tror jeg, jo. Har han kun været her 3 gange? Ja. Hvem var det, du tog? Det var... Hvordan staver man til det? F Kunne det ikke R. nok det? Du kan bare skrive frø, så tror jeg, alle er med. Frø. Jeg skal frø. Kan du stave det? Okay. Du var jo lidt ordblind, fik vi konstateret sidst. Hvad? Ja. Det Nå, er god nok på. Nu er jeg stadig nogenlunde. Nå, Der er ikke 2 prikker der, men... Det går nok. Lad os så videre. Fordi vi skal 3. div, og der er jo 4 divisioner, så det betyder mere fart på. Jeg ved det ikke. Vi har været i gang i en halv time, så måske lidt mere fart på. Det kunne man godt. Indtil videre, så kan vi jo sige, at min prediction skal jeg se på 3. division A. Er ikke gået særlig godt, men Thun, hvem har du valgt som Monster Watch? Den er lidt snud, men jeg valgte Red Eye på Beyond. Men den er meget snud. Beyond, ja. Så jeg burde nok have valgt... Sådan er det jo. noget andet. Ja, den er lidt snyd. Den er lidt snyd, men det er jo fair nok. Det er fair nok. Hvis det er sådan, du... Folk ved godt, Red Eye er god. Og så leger vi efter din... Nu den kører os over lige nu, altså det er også helt okay. Det gør. Vil du starte, eller skal jeg? Jeg kan godt starte her, fordi jeg er nødt til at... det er også det er den vej, jeg er nødt til at gå. Jeg sagde, at Astralis Women ville være... eller Women, eller hvad man nu skulle sige. Astralis skulle være tophold. Det sagde jeg sådan rimelig med i toppen-agtigt. Det gør de ikke lige nu. Af den grund er jeg nødt til at vælge Ismo. Og så også gæst på podcasten, så altså Du satte dem til en førsteplads. Jeg satte dem til en førsteplads, og det kan jeg godt se, at det skal jeg nok ikke. Jeg har sat dem til en 8. Vi er fandme også meget uenige der. Vi er super uenige der, og derfor er jeg er nødt til at gå videre med mit lidt for store gamble, som mit glødende Astralis hjerte har valgt for mig. Ismo er et fedt pick-up. Det er altså, fedt. Det er 9. tror jeg, så... Tak. Ja. Ja, og derfor har I ikke nogen knowledge, altså bare vent til de kommer lige med det. Lige om lidt, så begynder det at spille Ducaser, de flækker Ducaser. Men vi vurderer lige altså vores placeringspredictions bagefter, ikke? Bare lige gennemgår dem. Det gør vi. Ja, det gør vi. Godt. Bruce, hvor skal du hen? Nu har jeg var hurtig til at vælge her, så du selvfølgelig sat lidt... Du var hurtig til at vælge. Først så tænker jeg altså Honorable Mentions Prestige Esport Academy. Der tænker jeg på at vælge Deep. Men det tror jeg ikke, jeg gør. Det synes jeg også er snyd. Ja, hvad har rating herinde? 1,21. Ja. Altså, vi kan jo heller ikke bare vælge alle de dårlige, bare fordi at Thun han har valgt det på forhånd, og så være sådan, nå, men altså... Kæft, de har mange spillere på os, mand. Ja. Men ellers er der ikke lige noget, der sådan... Er det ikke andre, der... Skrig er ones to watch, synes jeg ikke... Nå. Men så er det måske ham, du ender med at gå med, eller hvad? Ja, det er sgu ham, jeg går med. Det blev Deep. Ja. Deep. Ja. Og så kan man sige, så er det fint nok, at jeg ikke lige vinder den her, medmindre Ismo, hun går fuld berserklig. Hun går fuld loco. Hun går fuld loco. Fedt. Så er vi sådan en B-tun. Hvad leger du med her? B, der har jeg dåsen. Det er på Here to Care Water. Har du ikke valgt ham før? Det tror jeg ikke. Det tror jeg, du har, Pose. Det tror jeg også, jeg har. Det kunne faktisk godt være så. Men nu er det min. Han har hjulpet mig med at vinde en masse face lige nu, så... Er det fordi, er det vandet fra Færøerne, der gør det, tror du? Det skal bare lige høre. Det må det være. Det er i hvert fald masser af vand med til Gamebox. Ja, smagte du det, Thun? Nej, jeg kom derhen, og så var der ikke noget tilbage. Ej, så der var masser, men ikke nok til Thun. Det jeg smagte. Ja. Pose smagte det, ja. Og jeg har fået bedømmelsen for Pose. Ja, den siger vi ikke her. Nej, den siger vi ikke højt. Og så kan man jo så regne det ud. Så. Hvad skal vi vælge? Jeg synes forresten, det er vildt, at de har fået Kisen ind. Det er sgu... Ja, det er fint. Det er kæmpe smurf. Det er rigtig... Alt smurf.
Ja, det er kun blevet bedre hold af det, i hvert fald. Det kan man roligt sige. Det kan man roligt sige. Hvad er vi ude i her? Ja, så skulle man kigge på Sørby Star måske. En Shifu. En Måske Shifu, det er sådan lidt ja, hans tid til shine. God Ja. gammel Tristan Jensen, 15 år, let's go. der Det er tror jeg vel en sgu, upcoming spiller, det kan jeg godt acceptere, selvom han Ja. har startet godt ud, det er han også. og Ølgaard spiller næste år, tror jeg. Næste år, Vel, efter sommeren. Næste år efter sommerferien. Sådan er det. Ja. Så bliver Ølgud altså også godt, fordi de får også Ja, de Nitro begynder at og blive gode. alle mulige andre. Ja. Jeg føler faktisk også, at de har nogle Ja, lige nu har de også. spiller med. Nogen. Ja, lige nu har de også et godt hold, så det er sådan lidt. Hvor skal jeg hen? Jeg tror, at I tog nogle gode nogle, det er jeg lidt træt af. Fordi Ja. hvem vand skal jeg så tage? Jamen, jeg går på E20, tror jeg faktisk, bare fordi Okay, hvor det er fedt. sådan lidt trollhold, føler jeg. Ja. Og så skal jeg have ham, med det fedeste navn, og det føler jeg, det er Yu-King. Yu-King. Det er godt så nok Yu-King, et det langt vil vi. navn, han har, hva'? Frederik J. Jensen. Så prøver vi at gætte ind her. Det kan være, at han hedder Frederik Jens Gertrud Jonna Jensen. Han har altså triple mellemnavn. Navn. Det er... crazy. Det er altså ny tid. Det er altså rimelig vildt. Ja. E20. Yu-King, lad os se, hvad det kan. Ja, lad os se, ved hvad det ikke. kan. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg predicted dem til, men det... Du skriver ned, Tuen. Ja, jeg har skrevet. Det var godt. Haha. I Det var ikke så godt 3. for mig nu, det er super. 3. C, ja. Hvad så? 3C, der har jeg valgt Freddy på det der vilde killinger, tror jeg det hedder. Lille Killinger. Heller ikke den bedste start, de har haft. Så 0 Nej. okay. Men der valgte jeg Freddy. Du har ikke valgt fake pose? Nej, det gør jeg ikke. Fik. Jeg overvejede, men Ja. Af med pose, vil Ja. jeg kalde ham. Jorden. Vilde Killinger er også et fedt, sjovt nok hold, synes jeg. deres Twitter er god. Det er Twitter Gaming deres Twitter er god. Hvad skal jeg vælge her? Jeg synes godt nok, at der er nogle navne, jeg godt nok ikke kender. Jeg tænker lidt på sådan en som Nide, måske fra CSC Main. Det er lidt honorable. Jeg tror ikke, det er ham, jeg går med. De har fået nyt logo, er det ikke det? Jo. Ja, det er okay. Det er ikke ham, jeg går med. Og Det er ikke ham, du går med. så vælger jeg vælger Nicrodeon fra Multihunters, der klarer det sindssygt godt i 4. div. Ja, 1.14, altså helt klart også et hold, jeg godt kunne have fundet på at stjæle fra, fordi ikke, der skal styre det her hold, altså selvfølgelig kommer det til at gå godt. Ja. Det sagde vi også i predictions, så Ja. Nickelodeon, Nickelodeon. Nickelodeon, Jeg tror, han det- er rimelig vildt, tror jeg. Nicodian. Hvis Vambo han sagde det rigtigt. Okay, Ja. Nickelodeon. Jeg tror, jeg tager til Gecko Esport, fordi at jeg egentlig synes også, at det er et hold, der har rimelig meget at byde på. Jeg tror, jeg fik lov til Pragmod med en enkelt gang, hvor de faktisk gjorde det rigtig godt. Så af den grund, der tager jeg Ryuga. Uha, den er ond. Den er lidt ond, men den er også... Altså, jeg tror, det er et godt hold. Jeg tror, det er et hold, der kommer til at kæmpe mod AK's hold om at rykke op. Helt sikkert. Nice. Sikkert. Nice, det kører jo bare derudad. Og der er skrevet ned af det hele. Godt. Perfekt. Og ved D'eren, der har været ved ingen arm. Ja, det er også en god klassiker, men så gør vi jo andre. Ember har du valgt garanteret. Jeg har taget Asyn, fordi jeg valgte jo Ember Åh, en af de andre sæsoner. Men jeg kan se, han er ikke... Han er blevet på bænken, eller hvad? Det er bare fordi, de er 6 mand på holdet. Jeg ved ikke, om han er vi allerede ude i en Wants-to-Watch-køs? Han var Nej, her. Jeg tror, det er noget 6-man roster, som der er... Ja, Det jamen, kunne det de Mm. er sagtens klassisk. finde på, vil jeg sige. Det kunne Ja. de. Men jeg har taget ham, og det er fordi, at... Jeg måtte ikke tage Iversen, jeg må ikke tage... YBGY, jeg ved ikke, hvad man Yuki. vil kalde det. Jipki. Nå, Yugi. Yugi. Og jeg må ikke tage Ember. Og jeg tænkte, Kost, han var lidt snyd. Ja. Og så tænkte jeg, der kunne det falde tilbage så. Fordi det skulle være en fingerarm. Ja. Det skulle være en fingerarm. Perfekt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig godt lide.
Det kan jeg også. De fortjener noget represent og alt det der. Ja, men min er nem. Jeg går med Serbi Legion med Slexa. Han er spændende. Slexa. 14 år gammel. Ja. Positive rating og så videre. Spændende. Ja, hvordan er det gået for dem indtil videre? Ikke sådan super godt. Ikke super godt. Men, Det er faktisk gået rigtig skidt, men han har stadigvæk en positiv heller ikke rating. det vildeste Men Serbi-hold, hvad jeg siger. Altså, det er et hold, der skal spille 3. div, føler jeg. Han er jo heller ikke Det- over mere Ja, det er Slexa på det der hold. Er det Stjerne, der er det? 80% ellers ikke helt. Jeg tror, det er Stjerne, der er op. Ja. Eller, det er det. Nå, det er ikke et giftigt orb. De må lave et comeback, Serbi Legion. Okay. Altså, jeg har set lidt på ham med tunfisk, men jeg har fået at vide, at ham har vi valgt før, åbenbart. Så Det er ham vælger crazy. jeg Prøv lige, ikke. kan du lige hurtigt sige noget om, hvordan det er at spille på Onside Poker, så nu kan du leve alt det, du vil. Jamen, det er forfærdeligt. Ej, det er sjovt. Jeg synes, det er fedt. Vi alle vil gerne spille meget. Vi alle tager det rigtig seriøst. Vi prakker, og vi vil rigtig gerne op i anden i hvert fald. Eller i hvert fald prøve at spille om det. Den her sæson her. Vi har fået en lidt rough gruppe med Næstved og ingen arme og sådan noget, som vi synes, der ser lidt farligt ud. Og vildkatter. Men jeg synes, det er rigtig fedt at spille med gutterne. De er hyggelige og det hele. Så det er lækkert. Og hvad Er de kan vi ikke lidt se? ældre end dig generelt? Så du er young gun her. Du er younger, Tue. Det er dig, der alle kigger på. Okay. Og hvad kan vi sige om din stats, Tune? Er du tilfreds? Jeg er tilfreds, men vi har desværre en regel. Man må ikke få lavere average rating end sin første kamp. Så jeg fik 1,89, så jeg ved ikke helt hvad. Eller 61 okay. eller noget. Så jeg er nok Det var dumt at starte så hårdt ud. lidt done. Du er færdig. Jeg er Tue. færdig. Og en logo. Det var lige nede i bødekassen, kan jeg godt høre. Ja. Altså, det der vilde katte, tror jeg, rud, tror jeg vil kalde det. Det er lidt, vi kaldte det i hvert fald. Ja, Så de tager klarer det jeg fandme godt. Olaj, fordi han er en af dem, jeg ved kommer til at spille. Der er også alt for mange mennesker på det her hold. Du går med Olaj. Og Jeg klarer det godt, jeg går med Olaj. Han kan ikke tåle det. Det vil jeg bare sige. Han er i min DM hver gang de vinder. Han kan ikke tåle det, vælger ham til OneSword. Nej. Det er okay. Han er bare glad, og det er de alle sammen, tror jeg. Jeg har doubtet dem lidt også. Men det er fedt, at de klarer det godt. Og det er selvfølgelig 100% fortjent. Så, Vi var helt sikkert kritiske over for dem, og det var altså med god grund, synes jeg. Det der Det med, synes jeg at man også. blander lidt et overgodt hold med nogle useriøse hyggespillere, med nogle meget seriøse gutter lige pludselig. Og det er så blevet bedre, end vi havde frygtet, kan man sige. jeg har i hvert fald fået en god start, ja. I kigger på holdet og synes, det ser mærkeligt ud, så... Ja. Men de klarer det Ja, godt. synes også, Ja. Det synes vi også. Det var også det, vi sagde. Vi synes også, det så underligt ud. Men lad os se, om det kan blive rigtig godt alligevel. De har nogle sindssyge rating på Olaj, Assen og Bakke indtil videre. Det er jo sindssygt. Yep. Nice. Jamen, det var vel 3. div så? Det gik da Ja. rimelig snor Så lige. er I færdige jo. Det gjorde det. 4. Og div. nu skal vi Og sove nu- lidt. Nu kommer alt det spændende. Ja. Jeg er gået til Uppercut Hummerklo, Ja. Du har hvor jeg har valgt taget Jensen. Ja, hold kæft, du vælger bare mates, du gør. Han spiller bare så ekstremt meget, og han er bare gigagrindet, så jeg tænkte, det må være ham nu, i den her sæson her. Ja. Han starter rigtig godt ud, men ellers så er de sgu faldet lidt fra den. Og det, De må komme tilbage. I må komme tilbage, og jeg tænker også, at det er lidt okay bud. Og Uppercut Hummerklo er også et fedt hold. Spændende. Jensen. Ja. Jeg tænkte først, at man kunne gå med sådan for Synsaks talent med King Wave. Det var lige noget honorable mention. Men ham går jeg ikke med. Så er der godt nok mange hold, hvor jeg er sådan lidt... Måske Lloyd fra Depressed Criminals tænkte jeg også på, men ham går jeg heller ikke med. Det var måske også fint nok, kan jeg se der. Ja, det er måske sådan lidt en mate pick, men jeg går med AGR fra OB Female. Og det må jeg godt, fordi at hun er IGL også, så det må man godt. Sådan er de. Okay. Jamen, det synes jeg er okay. Jeg kan ikke se, hvordan det er gået for OB Female indtil videre. De har da vundet lidt.
De vandt over Uppercut Hummerklo. Det gjorde de. De har faktisk spillet mange kampe allerede. De har også slået Sørby, og de har slået e-sport... Forborg e-sport hedder det. Okay. Ja, hvor i verden skal man hen her? Jeg synes også, det er sådan lidt nogle... Det er jo ikke... Det bliver altid så svært hernede, fordi kender man egentlig dem alle sammen? Nej, det gør man overhovedet ikke. Altså, jeg aner heller ikke, hvem der er god på det bedste criminals af dem-agtigt. Altså, ingen idé. Så jeg tror, at jeg går i speed performance, fordi dem tror jeg er gode. Og så tager jeg... jeg tager Risle. Øj. Det var jo under Øj, positiv. Det var det, Popperne og alle gode. de andre kunne jeg have valgt. Ja. Jeg tager Frisle. Han kommer til at være ham nu. Det er et Jeg pæt. kan ikke se, hvem der er over på. Jeg vil ellers... Er det ikke Popper? Jeg tror, det er Det Popper. Popper kan jeg godt se. Dårlig HS% i hvert fald. Nå. Det var 4. division A, og det, altså nu bliver det hele bare sådan noget gamble noget. Jeg er godt nok lidt nervøs for, hvordan det kommer til at se ud, når vi er færdige her. Ja. I B'eren, der er jeg gået til Merge Meners, tror jeg. Så er det Bamboen, jeg er gået til. Vambo. Kæmpe legende. Jeg tror ikke, der er ikke nogen grund til at forklare. Man ved det bare. Nej, skud Det til er Vambo, Vambo. han er jo sindssyg. Virkelig sindssygt. Han er vanvittig. Vi kan godt lide Vambo her på podcast, er vi meget enige om det? På Ja, det er vi. Så kan jeg. Skal vi alle tre vælge ham som one to watch? Eller? Lige før vi alle tre bare skulle faktisk bare lukke den her. så er der heller ikke nogen, der kan tabe her jo. så Ej. så er det jo som det skal være, kan man sige. Ja. Okay, Altså- men... Ja, hvad vil du sige? Altså, du havde jo også sagt til mig på IPBOS, at du kunne godt finde på at tage Vambo. Det kunne jeg godt, men det gør jeg altså ikke nu, fordi at nu har Thun valgt ham. Nu har Thun valgt ham. Han har fået sin shine nu, og Vambo skal vide, at alle ville gerne have haft ham. Thun var først, og sådan er det desværre den her gang. Så. Thun først, yes. Jeg kan komme med nogle hurtigst. honorable mentions. Bubs fra OES klarede det pissegodt sidste sæson i 3. div, så han vil være mega gratis at vælge nu her. Han har faktisk dårlig rating, end han havde i 3. div, men ham vælger jeg ikke. Det er sådan lige gratis nok. Hvem skal man lige have så? Så vil jeg nok... Nej, jeg gider ikke vælge et Sørby-hold igen. Jeg synes, jeg vælger meget Sørby i Liners, men det er fordi, de har unge spillere tit. Jeg går med Fisherman fra Vamos. Det er irriterende, fordi det havde jeg også overvejet. Det er fedt. Let's go. Jeg tror også, det bliver et godt hold. Altså, Vamos, jeg kan godt lide Vamos. Er vi ikke enige om, at Fjelldal, er han ikke for god til at spille færdig? Jo. Jo, det er altså... Ja, Det er det dem, er- der har jo prøvet 3. div, kan man sige. Altså, Mirak har været der et par gange, også både med Odense, men de sidste 2 sæsoner har han været på det der, det kan jeg ikke huske. Men Thiago, er det ikke det? Jo, præcis. Godt tur. Nå, men hvis du har taget ham jo, så skal jeg jo en anden vej. Så går jeg til Flaming North, tror jeg bare. Og så tror jeg bare, at jeg tager Simse. Tag Simse. Jeg tager Simse. Sødt Lidt- playerbillede. Og sådan er det. Lidt nogle weak picks, du har i den her sæson. Ja, jeg har weak picks. Det kan godt være, at jeg skulle have gået mere, men jeg har heller ikke gjort nogen former for research den her gang. De spiller faktisk på med en kvinde. Sådan. Det er der faktisk gør også Vambo, på Merge, ja, det kan jeg sådan noget. Jeg skuffer faktisk lidt lige PC, men det er også fordi, at jeg gider heller ikke tage nogen, der er alt for gode ratings lige nu. Det er jo også sådan lidt snyd, føler jeg. Ja, vi skal være hurtigere ude næste sæson. Jeg havde helt klart overvejet sådan en som Lolopad eller nogen fra Optic Luke, som jeg plejer at tage for Fluxile. Men det er også sådan lidt... Kender man jo godt nu. Ja, Kender den dem godt. man. Nu vil jeg have Simpsons hjerner. Fedt. Ja. 4. division C, og nu begynder jeg at tryhard. Godt. Jeg er gået til Fjeldsdal Gymnasium. Det er 8. Og der er det 8, jeg har taget. Hvad fordi- kaldte du lige gymnasiet? Det ved jeg faktisk ikke engang, hvad sagde jeg? Fjeldsdal. Jamen, det er jo før jeg ved jeg ikke. Det er også Nå, lige meget. Ja, vi er med på, hvad du mener. Vi ved, hvad du mener. Jeg tog 8, og det var egentlig bare fordi, at jeg tænkte, det der gymnasium, det er
plejer at spille anden og tredje div, og så tænker jeg, giv mig Auburn derfra. Det kan ikke gå galt. Ja, præcis. Godt tænkt. Det er et godt valg. 200 IQ. Ja, jeg Okay. tror, at jeg skal have nogle gode spillere nu, og derfor så tager jeg Shadow fra hvad hedder de her? Fraudsters. Rockstar. Og det er ikke kun fordi, at han er vanvittig rating lige nu, men også fordi, at jeg ved, at nogen på mit hold siger, at han er vanvittig. Okay, men man må gå med noget insider. Jeg fik insiderviden på, at ham her, han er fuldstændig sindssyg og grinder, og jeg var sådan, jamen det tager jeg til mig, og så vil jeg jo selvfølgelig ham. Det kan ikke være anderledes. Det kan ikke være anderledes, sådan er det. Og så... Jeg tror måske, jeg har valgt Monster fra HD Wild før. Lad os se en stats. Ja, der er du. En rigtig god underdog. Ja. Ja, Han er altid lidt vores starboy for det hold her, det er han altså. det er han. Så det går ikke. Det er ham igen. Det var ikke. Så vælger jeg Truski fra Stidsholt efter skole. Spiller på Synsøks engang, gør han ikke det? Jo. Det er også ret godt ud. Spændende. Det kan godt være, at Thun han får... du bliver flækket her, Thun, tror jeg. Ja, jeg tror, det taber i hvert fald den Så her. alligevel. Det gælder om... Der er lang tid tilbage i sæsonen. Og nu må vi se, hvad man vinder kampen. You never know. Især med deres know, 2 nu. Det skal vi ikke engang snakke om, Thun. Det gider jeg ikke snakke om. Vi er også irriteret. Ja, Det var godt. så ødelægger du bare stemningen, Tune. Ja. Ja. Nej, det er fedt. Det kunne vi faktisk godt have snakket om, Pose. Det kunne vi godt. Ja. Vi snakkede om, hvad vi skulle snakke om til podcasten. Så har vi lige haft en ændring af map-poolen, og vi er bare sådan, det gider vi slet ikke. Ja, det er der virkelig også mange, der har snakket om, faktisk. True. Okay. Sidste. Den sidste. Den sidste. Der er gået til Vendetta. Det der. Og det er Firex. Og det er fordi, han har aldrig sådan haft en, eller i hvert fald ikke, jeg har på det sidste haft en sæson, hvor man tænker, det var ekstremt crazy. Så jeg tænkte, det var ham nu. Ja. Og Ja, og du tager kun Overs den her sæson, kan jeg høre. Nu er jeg på... det er fordi, nu har jeg jo sparet op, fordi jeg ikke tror, de andre sæsoner. Du har sparet Overs op. Det er faktisk rigtigt nok. Du har sparet Overs op. Det er rigtigt nok. Så nu har jeg kastet med sæde den her sæson. Det er fedt. Ja, det er fint, det er fint. Altså, du må godt få, jeg er enig i det, med dig i, at det er ikke sådan, fordi de andre sæsoner, at man har set dem spille i bedre liga, at være sådan, fuck, han er god ham her. Altså, det er slet ikke, så det kan godt være, det er hans tur nu. Det ser sådan ud i hvert fald. Jeg hilser på Lord Lux fra hold 2 til Gamebox, og det er nok til, at han bliver min ones to watch. Sindssygt. Bum, Og bum. dit til Gamebox? Nej, men Lord Lord Lux Lux var mega flink. Okay. Hyggeligt. Jamen altså, jeg skal jo til, der står mere. Og hvis jeg lige må sige noget hurtigt. Ja. Han ligner, altså, hans playerprofilbillede, sådan ser han ud i virkeligheden også. Er det ikke vildt? Og det er godt En nok til vildt, en. Musse. Ja. Hold da op. Det var virkelig vildt. Altså, det var som om, han var taget direkte ud af sit playerprofilbillede. Han manglede bare trøjen. Han havde ikke kassetrøjen på den dag. Det havde han ikke lige, nej. Ja. Okay, nu går jeg til, der står mere, og jeg skal bare have den bedste på, der står mere, og jeg aner ikke, hvem Du kører det er. bare Jeg kan stats godt her. What se, the fuck? han er god. Nej, jeg skal have ham her. Det kan stige. Faktisk ikke. Men skal du er ikke nødt til at gå og sige hans navn ordentligt, hvis du vælger ham. Faktisk ikke. Det var sådan, det er. Det må være rigtigt nok, ja. Han Sick. er stand-in. Der står faktisk, at han er stand-in. Er det en fejl så? Kan du sige Men de hans andre er fornavn? ihjel. Kan du sige hans fornavn rigtigt også, så må du gerne vælge ham. Okay. Muammer. Muammer. Du Muammer. troller så fucking hårdt. Muammer. Muammer Fatik. Ja. Jeg hørte det. Jeg er sikker Jeg har på, dig, bror. Jeg skal have dig. Ej, oh my god. Kan kunne være fair, Det håber jeg ikke. Ja. Jeg kan bare ikke vælge Stig. Han har ikke skudt nogen på filen der. Nej. Stig, du har ikke skudt nogen. Er det Stine Jeg ved- Nossen? Det måtte han bare ikke hedde. Der var... Jeg kan huske, Lukas... Det kan også være, at jeg han skal er tage 0-17. Troels. Den er faktisk ikke... Det kan godt være, at jeg tager Troels så. Fordi at han er faktisk... Jeg kan udtale Troels, jeg kan udtale Victor. Jeg kan også godt sige Blåbjerg. Så jeg tager Troels. Ja, Så du bliver simpelthen skubbet væk har ikke af, at Fejsik har et navn, du ikke kan udtale. Altså, Jeg skal må vi ikke- lige snakke om det? Jeg synes, det er meget må ikke- kontroversielt. Du siger, at jeg ikke må vælge ham, fordi jeg ikke kan udtale hans navn. Nå, Så må jeg ikke vælge ham. Du ved, altså... Jeg og tror sådan er ikke, det. han hedder Maumer. Det tror jeg ikke, men... Nej, ved det det er Muammer. Nå,
Murmær. Det er Murmær. Det er fedt. Vi går Mumie. med Troels. Vi kalder Det ham tror jeg Mumie er fremover. rigtigt sagt. Og Okay. Victor. Tak. Jamen, det er jeg glad for. Det kunne også være, det var Troels. Så er det Troels. helt galt. Blablair. Det bliver. Ja. Nidi. Jeg har taget Troels. Troels. Yes. Jeg går med Troels. Yes. Der står mere, de rykker op. Så det er jo fantastisk. Ja, hørte du introen, jeg taggede dig i på Twitter? Ja. Ja, de Jeg kan har jo ikke noget. tagget i opslaget også. Nej, det tror jeg ikke. Jeg er blevet tagget i flere af deres opslag. Altså, jeg får likes på min feed hele tiden, fordi de er så kendte der. Ja, de kendte. De er ret kendte. I hvert fald her i det vores lille podcast der. Der er de super kendte. I vores lille andedam, der er der styr Ja. på dem. Der er de rockstjerner. Alle folk kigger, når de kommer gående ind i baren. Ja. 100. Sindssygt. Jamen, skal vi så ikke bare lige hurtigt se igennem, Tun? Fordi du har jo nogle predictions også. Og vi gad jo godt lige lidt sammenligne, hvordan er det gået. Hvad har vi sagt? Hvad har du sagt? Og hvor langt væk er vi fra virkeligheden lige pt? Og Tun, du har virkelig den her, du får smæk hver sæson. Men jeg synes virkelig, den her sæson, der har de været grove. Der har de været grove. Hvad har du at sige til Random Number Generator, og du har lukket øjnene, og hvad har du at sige til den, inden vi lige... Jamen, jeg synes, det er sjovt. Det er jo altid sjovt, når... For eksempel i fjerde jo, hvis der er en Carlsen, der er 16, spiller sin første sæson, jeg ikke lige ved om ham. Det... Sådan, jeg kan ikke gøre noget der. Ja. Man kan ikke regne med alt. Op, jo. Man skal komme med et ordentligt Twitter-game, så kigger jeg på dig. Det er faktisk, vi er faktisk... Jeg er helt enig. Vi dodgede den lidt, Broken. Den her sæson er der faktisk ikke nogen, der har svinet os til eller sur på os. Har vi ikke fået svinere? Så det er som, nej. Det synes Nej, jeg vi er faktisk eksperter jo. Det, det er som om... jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Det er lidt underligt. Det der, men du har fået alle svineren til enkeltturen. Det kan være, du sugede svineren til dig, så var der ikke mere til os. Det er god stil, Tune. I første, jeg har klaret det fint urum med Sonic og Denial. Eller nej, ikke med Sonic, Links og Denial. Havde du Links højere eller hvad? Jeg havde Links på anden. Ja. Og jeg havde Denial på første. Vi havde Links på 8. og 9. pladsen. Ja, vi var ikke positive over for Links, det var vi ikke. Men det var vel også lidt, fordi at vi er også lidt, men sådan ikke bare er vi ikke det pose. Jo. Men det burde jeg jo også være. Det går jo rimelig godt. Ja, det burde du faktisk også være, Tun. Men det er du Jeg kender Falk. Men du havde faktisk, jeg havde sat med Sonic Academy på en 4. plads, men du havde sat dem på en 7. plads, bro. Og dem blev dyr for dig. Ja, den kommer til at blive dyr for mig, ja. Den blev rigtig dyr. Lige nu ligger de over storebrødrene. Ja. Det er noget skidt. Men ellers så kan jeg lige hurtigt rundown på vores... Altså, min Floki er også rigtig dårlig, er den ikke det? Jo, jeg laver lige hurtigt et rundown. Så vi havde Phoenix og Masonic og eSport Harde og Hyperion havde du, og det var sådan toppen var sådan nogenlunde der med Sonic Academy og eSport Harde. Og så bunden, det var i hvert fald suverænt Falcons, Sera, Links Legacy. Så hvor vi havde henne vi der? Harde oppe i toppen? I midten. Du havde Harde på en 5. og jeg havde dem på en... Jeg havde dem sgu på en 3. Det var også lidt sindssygt. Okay. Jeg havde dem på en 10. Så... det kan man godt se, vi er lidt uenige der. Vildt, de går 6 efter, det er virkelig dårlig start for dem, så Tune er i gang med at slå os der i hvert fald. Det er godt set, Tune. Hvad fik jeg til at sætte dem der? Det ved jeg ikke, jeg følte bare... Det ved jeg ikke. Alle hold, de var så ekstremt gode også. Der var ikke sådan... Speedy og Knudden, dem, jeg kan godt lide dem. Men jeg har ikke set dem sådan spille ekstremt i første nu. Jeg har set dem spille godt, men jeg er ikke sådan på samme niveau som nogen. Jeg ved, nogle af de andre, de kan. Så det var egentlig bare... Jeg er måske lidt bagefter med aim i forhold til nogle af de... Altså for eksempel har Hyperion har jo sindssygt meget aim. Altså på deres hold. Ja, det har de. Okay. Det er godt set, Tune. Der er mange kampe endnu, men jeg tror ikke, at vi har særlig godt styr på den her første division i år. Det tror jeg ikke. Fra vores side af Pose. Du havde sat Hyperion på en 4. plads. Faktisk. Havde det? Yes. Jeg havde sat dem på en 5. Så det er faktisk, jeg vil sige... Hvor sagde du, vi havde Floki hen? 7. eller hvad? Siger det? Floki har du på en 3. Ja, det var meget Floki bias. Jeg havde dem på en 7. Floki bias. Jeg havde også på en 7. Jeg tænkte, Lige B, nu går han ind og flækker, og jeg kan godt se, at det er jo så overhovedet ikke sket endnu, men det kommer til at ske.
Nu var jeg i hvert fald Stadig nu, at alt er mega åbent. Alt er Nu får han åbent, også watch power. Ja. Nu får han også vores power, ja. Så Ja. bliver han boostet lidt. Ja. Anden division A så. Ølgod i toppen, som er på nuværende tidspunkt er det OKC Tax. Så, Skal jeg lige Det var- sige, hvor vi var henne sådan nogenlunde? ja. Vi havde Ølgod på en 5. 6. plads. Havde Det vi fatter det? jeg, ja. Og det fatter jeg virkelig ikke en bjælle af. Jeg havde Ja, den der tabte vi tredje. også tusind lidt. Havde du på en 3. Det var god tune. Og så CPH havde vi alle 3 på en 1. Ja. CPH Ja. Wolves Academy. Ja. Og det er helt skørt, hvad der sker der. De burde være første, men Ja, Flares har både mig og Broken på en 3. Og Ja, det kan de nå endnu, kan man sige. det er alt er åbent. Og så midten er Hyperion, Espuma, OGC, Hypersonic. Tax. Ja. Og det var sådan... Altså, jeg vi er ikke forstår jo helt væk her, men vi har lige en Ølgod, der er bedre, end vi troede. Åbenbart virker det at skifte IGL og alt det der. Jeg tror, det var det, vi snakker om, at det var noget værd noget, men det var det åbenbart ikke for dem. Og, Jeg tror altså, der er sket en fejl her. Det har TJ også sagt, at han er rykket lidt rundt. Jeg tror, at vi havde Ølgod 2, og så Magnitude 5. 6. plads. Fordi vi har ikke jeg havde sat- Magnitude helt nede i bunden. Ja, der har altså sket noget. Der er sket en fejl her, tror jeg. Fordi på den her, der har vi Magnitude 2, og det har vi kraftedeme ikke sat dem. Nej, det kan jeg love dig for, det har vi ikke. Nej. Jeg er sikker på, at vi har sat Ølgod 2. Jeg tror også, vi har sat Ølgod 2. Vi har sat Ølgod 2. Helt enig. Og Magnitude tror jeg også, vi har sat til at være nede i bunden Jeg er også. sikker på, at jeg havde sagt dem 10 eller sådan noget. At det var, ja. Så der er sket I orden. Der er gået noget galt i vores andre var. teams. Vi finder ud af det. Pose, går ind og lytter podcasten igennem igen. Tak, Pose. Ja. Vi går videre til anden division B. Og ja, du havde okay styr på det. Du var det samme med dig, Tune, herovre. Ja, så ser vi i hvert fald. Nogen Anden division opsats B, på hvordan din går liste det her, her? Tune? Ikke sådan ekstremt meget Nej, der er faktisk jeg har ramt sådan meget fint her, synes jeg. Altså Ja. for mig er det jo Flares og Vendetta, der gør det bedst lige nu. Altså jeg ved godt, Kronjylland er etter, men de er jo mere end træer lige nu. Broken, du havde Kronjylland talent på en 8. plads. Der er vi ikke helt, kan man sige. Det er vi ikke helt. Jeg tror også, det var en mega fejlplacering også. Jeg havde Kronjylland på en 5. plads, men det er rigtigt nok, det Bune sagde, da vi kastede os kampen i går, at de har jo pisse meget erfaring. Altså lige minus Flowey, så har de jo spillet sammen i 1000 år. Det er rigtigt. Ja, men ellers så Det der er, at de har jo ikke så meget firepower, Kronjylland, synes jeg som heller ikke. Luke Nej, det synes jeg Hillheim heller for ikke, eksempel kom ind med. Ja. Men den måde, de så spiller på, er jo bare sindssygt. Altså, man kan jo bare se, at de har gjort det 1000 gange før på alle maps, hvor at vi er et nyt hold, men det er alligevel også lidt et nyt hold. Flaresholden er nye, Floki er nye, altså du ved. Ja, og du havde Vendetta på en 5. Jeg havde dem helt ned på en 8. plads, så jeg kommer til at æde mine ord, tror jeg. Det håber jeg lidt. Så de skal sgu have ros også. Ja, Vendetta. det hold, der skuffer lidt for os, er vel så XI. Nej, dem havde du på 9. Du ved ikke, hvad det Og jeg havde dem på 9. Nå. Men hvad er det så? Er det Floki, der skuffer? Ja, de skuffer. Dem havde vi begge to på en 3. plads. Okay. Og dem skulle det er faktisk også. De har Har du skuffet. også det? Shit. Mm. Shit. Nå, det er jo selvfølgelig lidt uheldigt, kan man sige. Og sådan er det. Og så Ellers så synes jeg jo for eksempel, at Ølgod Efterskole 2 skal da have ros for lige nu at lægge over mange hold, jeg troede, de ville ligge under. Altså, Ja. Med 2 sejre, det kan selvfølgelig ændre sig rimelig hurtigt, men det kan det. jeg troede, at de ville ligge klart nede omkring 9. og 10. pladsen hele sæsonen igennem. Ja. Det gør de ikke. Det gør de ikke. Vi hopper. Tune, er det gået okay for dig? Hvem var din top 3? Min top 3, det er... nu skal jeg lige tilbage til den. Hvad fanden blev den af? Det var Kronjylland, Flares og Ølgod. Nej, men det er forkert. Floki. Så det er Floki, de har skuffet mig og... Okay. Ja. Ja, men du er okay styr på det lige nu, kan jeg godt høre. Ja. 3. division A, og her kan jeg godt sige, at Astralis selvfølgelig kunne have gjort det bedre på de 5 kampe. Kunne de jo have vundet 5, de har kun vundet 2. Men altså, jeg ser dem stærkt komme tilbage lige om lidt. Ja, det må de gøre. Vi havde begge to, vi havde Bjørn i toppen, du havde på en anden plads, jeg havde på en 3. plads. Alt kan selvfølgelig ske, men vi predicted dem til at være deroppe. Ja, du predicted Astralis 1'er.
Jeg predicted eSport Tåsinge 1'er, men det er stadigvæk, altså... Det er meget Jeg er jo åbent faktisk stadigvæk, ikke men gået særlig godt for nej, Tåsinge. de har faktisk tabt 3, så 1'er bliver svært, Ja, umiddelbart. 3 sejre er allerede meget at have tabt på det her tidspunkt. Men du havde Tåsinge på en 7. plads, så det er måske, du rammer den måske meget godt. Har jeg dem på den 7. plads? Jamen det er altså også underligt det her, fordi jeg kan fandme ikke, jeg kan virkelig ikke fatte, at jeg har lagt dem på en 1'er. Det lyder altså heller ikke rigtigt. At jeg har lagt Tåsinge på en førsteplads. Måske har jeg måske ikke også... dig, der har skrevet det her ind? Jo, jeg har skrevet det ind, men teacher har lavet det om. Han bedte mig så om at kigge det igennem, for at være sikker på, om det var rigtigt. Det har jeg så ikke gjort. Oh no. Okay. Du kan gå tilbage i historikken, hvis det er, og se, hvad du har skrevet dengang. Jo. Det kan man da ikke i sådan et spreadsheet, docs. Jo. Tror du ikke det? Kan man ikke det? Det ved jeg ikke, om man kan reverse engineer på den måde. Måske. Ja, men ellers så er der nogle opsæts, vi lige sådan tænker her. Voltage er skuffet for mig. Jeg har spillet dem på en 4. De klarede det rigtig godt sidste sæson. Men vi havde dem langt ud. Okay. Ser det ud til. På den her i hvert fald. På den her, vi så åbenbart har fundet ud af er fake. Ja. XI Akademi har vi på en 3. og en 2. plads. Ja. De skal for os. Men de har kun spillet 2 kampe, men det er jo ikke gået godt, kan man sige. Men det giver ikke nogen mening, fordi de har så lav elo, dem her XI Akademi. Jeg tror ikke, vi kan gå med den her. Okay, du siger til mig, at den er forkert. Ja, det tror jeg så her meget, den er. Så er det mig, der ikke forstår den. Det kan også godt være, der ikke forstår den. Er det mig, der ikke forstår den? Det kan faktisk godt være... Kan jeg få dig til at gå ind og kigge på den nu her, bro? Nu tager vi bare lige et break. Eller nej, det gør vi ikke. Vi kører den bare lige live her. Skal du have link? Skarp, jeg har linket, tror jeg. Så er jeg lige på... Jeg er detektiv nu, drenge. Ja. Så I må lige køre videre af det her predictions. Har du andet opsæt, Tune? Jeg mener også 30 female, men dem rated jeg så også til en 9'er. Det var lidt... det er måske lidt rough at sige 9. plads til dem, men de har jo gjort det bedre, end jeg regner med. Ja, de har vundet 2. Altså... ja, men jeg har jo regnet med 9. Ja, så du regner med, at de nærmest ikke vil vinde nogen. Du skal jo se på... Du skal jo se på rækkefølgen, de er i. Så hvis CBH er det første navn i 2. division A, så er det fordi, vi har lagt dem først. Tallet er irrelevant. Okay, det forvirrer mig da helt vildt, at tallet er irrelevant. Det er fordi, tallet er forskellen fra, hvor det ligger lige nu. Og så, altså, når vi er færdige med podcast-sæsonen, så er det det tal, vi bruger til at regne ud, hvor langt fra vi så var. Okay, det var mig, der misforstod. Ej, hvor nederen. Ej, hvor nederen. Så 2. division B for eksempel, så er det Goat Gang, Multi-Hunters og Ølgod, vi havde som de 3 sidste. Og så havde vi for eksempel, Flares, Floki og Flares, som top 3 havde jeg, og du havde Flares og Floki. Okay. Ja. Det var godt, vi lige fandt ud af det. Fuck, vi kommer til at få forkert på Vendetta. Hold da op. Det tror jeg også, vi gør. Og jeg havde Stratis Female som nummer 2, kan jeg fortælle dig. Og du havde dem som 3. Ja. Så du stoler faktisk lidt på mig, vil jeg sige. Ja, det gør jeg. Du kaster dig lidt ud i en... nej. Okay, så vi havde XI Akademi i bunden, Vulture også nede omkring bunden. Ja. Jeg tror egentlig, det passer sådan nogenlunde, vil jeg sige. Jeg tror også, det passer rimelig godt. Altså, Onyx er også okay. Ducator ligger også der omkring midten. Ja, jeg synes også, vi er okay styr på det her. Det er vi ret glade for. Ja, vi er ret glade for tredje æg. Same. Godt. Perfekt. Lidt fart på måske. Ja, undskyld. Ja. Altså, OB er jo lidt lavere, end vi havde regnet med, men de ligger sådan rimelig tæt sammen med... Altså, der er virkelig mange hold, der har... Nå, Too Cool for Skole, de har bare ikke spillet nu, eller hvad? Nej. Okay. De har ikke spillet noget skide nu. Og Backseat Gamers er totalt... de har tabt det hele indtil videre. Det havde vi måske ikke lige regnet med. Jeg havde ikke regnet med Helsthus. Sådan overhovedet. Okay, de 4-4. Det havde vi heller ikke. Vi har predicted dem på 9. pladsen. Jeg har predicted på en 6. Det var minus Mango, så jeg tror, vi tænker, så kunne de ikke noget. Jeg ved, Greenie han er sindssyg. Det er Halstedhus, vi snakker om på, så der er ikke nogen Mango på. Okay, my bad. Ja, Greenie han er sindssyg, det ved jeg, men... De har spillet godt, mand. Jeg vidste ikke... Greenie 1,46 rating, ja. Det er respekt. Jeg kan ikke sige meget mere til det. Vi har lagt det meget ned i bunden, ja. Det har vi lagt helt ned, altså helt ned og sejle det. Nu skal de sige farvel til... Men det er måske også fordi, vi blev biased derinde, og det er jo bare sådan noget
idrætsforenings. Ja, det er Men rigtigt. udover det, så har jeg faktisk klaret en meget fin urlig Helsehus. Og Tuku School, dem er jeg lagt 2. Men de er ikke spillet endnu, så... Jeg har lagt dem 7'er, og Pose har lagt dem 5'er, så den er også sådan lidt... Alt kan ske for dem endnu, kan man sige. Ja. Okay. Jeg skal videre til 3. division C. Vi havde begge to multi-unders øverst, Pose. Det går okay. Det går okay. Helt sikkert. Vi har Det ser så en faktisk, Fortress. Fortress kæmper, altså er ubesejret lige nu. Dem havde vi på 6. pladsen. Hvor er du dem hen, Tue? Ja, dem er også på 6. Okay. Ja, Mega flyvende start for dem. Ja, det er vildt nok. Men ellers ser alt meget godt ud, gør det ikke det? Ellers har vi styr på det meste. Altså vores top 3 pose, den ligger på 2., 3., 4. pladsen lige nu. Ja. Det kan jeg noget. Ja. Udover at du selvfølgelig er ammo på en 3. plads åbenbart. Hvor har du taget ammo Det er på da en 3. noget plads? værre noget. Jeg havde dem også på en 4. plads. Holy småkage, mand. Nå, Jeg er på en det er ikke 5. så godt. Det er ikke så godt. Okay, de skuffer. Men altså, de er en af mange hold, der er gået 5-1 og 4-1. Altså, det er jo helt vildt. Ja, den er meget tæt, den der gruppe, vil jeg sige. Ja, det er den godt nok. Men måske også fordi, at der er 2 hold, der er ubesejret lige nu. Ja. Ja. Okay. Jeg skal videre så. 3. division D. Jeg havde ingen arme på 1. pladsen. Det er jo en fugl eller fisk altid med dem. Og de skal lige tage sig lidt mere sammen, hvis de skal op og slå de der næstved nogen. Ja. Men vi det kan sgu de også. Det kan de godt. Det kan de godt. Men en førsteplads, Broken. Ja. Det bliver svært. Det bliver svært, og der havde du lidt bedre styr på det, Pose. Også når man tænker på, altså ingen arm kan jo være sygt inconsistent. Ja, det er helt vildt. Helt vildt. Altså, De taber altid til alle mulige mærkelige hold. Altså, Jeg så- tror, så- de kan slå alle, de kan tabe over, eller? ja. Ja, et hold, der skuffer os en lille smule. De har heller ikke spillet så mange kampe, det er så på Legion. Og så... Det er fordi, de ikke har spillet nogen, føler jeg. Ja. Onsite Poggers overrasker os lidt. Der er en eller anden tun, der er flyvende der. Tunfisken. Det er fedt. Ja. Det er Hvad havde fedt. du jer på, Tun? Jeg er også på 2. pladsen. Så... Men vi har også en kamp bag. bagud. På jer. Okay, vi havde Ja. jer på 6. Så altså vi... Ja. Ja, undskyld Tun. Nej, det er fint. Så er der noget at modvise. Men havde de det ikke også lidt svært sidste sæson, eller hvad? Unsigned. Jo. De spillede en nedrykning. Ja. Så Præcis. jeg havde lidt at have det i. Så har vi en Men- Spuma Men der havde de jo Academy, ikke? der havde de selvfølgelig ikke Tun jo. Det skal lige nævnes. Nej, det er rigtigt, de havde ikke Tun. Spuma Ja, Academy, men- siger du? Academy, som vi har givet 2'er-pose. Det er også lidt vildt. Jeg ramte Ja, lige det- på. Det er så lidt biased, vil jeg sige. Men det ved jeg ikke. Jeg synes at det... Men måske det er bare fordi, det er andre, hvor vi kender spillerne, at det er nok Ja, til lige præcis. at Jeg få os føler ud af ikke, den. at det er jo ikke et line-up med masser af firepower eller noget. Der er sådan lidt... Ja, det ved jeg ikke. Vi snakker lidt om Quinns, som der virkelig har firepower. Så Quinns skal kunne carry det hold. man skulle strikke det sammen, så han kunne carry det op. Og det var måske også et meget tyndt grundlag at lægge dem så højt på. Altså, Ja, det synes jeg lidt, det var. Ja. Men så er det, og det er i orden så. Så kan man sige, synes jeg ikke vundet overhovedet nu, men vi havde dem også lagt ned. Ja. Vi går videre. 4. division A. Ja, men top 2 er jo er dem, vi regnede med. Hvem der er, Tun? Jeg har klaret det meget fint, udover lige op og kort hummerklo, som jeg har sat første. Nå. Det er de ikke. Nej, vi havde dem på en 4. og 5. plads. Så altså, det er det heller ikke helt, kan man sige. Men ellers så synes jeg faktisk, jeg har ramt meget fint. Jeg er 5. pladsen, har jeg sat OB, Sørby, 6. Ja, det... Vi har faktisk også ret godt styr på den her. Det går okay. ja, det er Ej, faktisk... det er nok- det er helt okay, det her faktisk, ja. Ja, det synes jeg. Jeg synes også, Talent klarer det bedre, end jeg har regnet med. Det... Ja, de overpræsterer også lidt for os lige nu. Det ved jeg ikke, om det er jo. Det kan godt være, det er bare et godt hold jo. Mm. Så det er måske det, du vil sige. Hvis vi kigger på 4. division B. Jeg havde Ramos på første, så... VU Girls gør det noget bedre, end vi havde regnet med. Ja, de gør det noget bedre. Meget bedre, end vi havde regnet med, ja. Jeg satte Men dem det er på simpelthen færre, så- så... Men de har tabt 2, ja, så Ja. alt kan stadig ske der. Ja, men vi har en 6. og 7. plads til dem, og det, så langt ned ryger det ikke bare lige. Nok ikke, nok ikke. Men ellers, Ramos og UIS, de er vores topkandidater til at vinde, og det ser også sådan ud, kan man sige. Ja, det gør det. Emerge har vi rimelig godt styr på. Knæskyderne har jeg sat ret højt. Det har vi begge to, faktisk. Ja, det er Det faktisk har jeg også.
Jeg satte den på 3. Ej, så højt er vi ikke. 5. har vi sat det på. Jeg tror, der må have været noget elo, de havde siden Ja. af. Ja, lige præcis. Det var meget endnu. Det er det, vi vurderer. Og Det er det, vi Badeland. tænker. HD Badeland, de De er på ligger, badeferie. de det er ligger perfekt. niveauet. Yes. Jeg har dækket den lige på. Det. Det er også lige det, vi forventer, så det er perfekt. Og så er det eneste HDI-hold, der vel egentlig kæmper for at vinde kampe. Det er vel det, der kommer her. På en 3. plads, som jeg Ja. har på lige nu. Yes. Perfekt. Det er godt ramt. Vi har også styr på Roadsters, halløj. Den er også rimelig Og i Fjerdslev skuffer herre Ja. og meget. sindssygt meget for os. Jeg har sat den på 2. Så, Ja, det har Det vi har vi også. også. Puha. så den er ikke god. Ja, den er grim. Skovkatte har jeg også sat. Skovkatte har sagt sat ret lavt. Dem har jeg sat til en 6. plads, men de har tabt en. Det er stadigvæk åbent, Okay. men Jeg har sat min 4. plads. Det ligger de tættere på, vil jeg sige. Jeg føler, at den der gruppe, den er åben, fordi 6, 6, 6, 6, 9, 9, 9. Ja, Så der de har er rigtig mange her. meget tæt på Altså, hinanden. Molo hvis de vinder næste kamp, så ligger de jo på en 4. plads. Altså, ja, Ja, det er ja, vildt. det er en god observation, Tune. Der er meget, der kan ske i den gruppe Ja. der. men igen, det er også fordi, at der er et hold, der bare kører ubesejret indtil videre. Altså, ja. Den sidste, 4. division D, Vendetta Gaming Academy, var det den, vi havde set deroppe? Ja. Ja, første og anden pladsen fra vores side af. Jeg har så noget Ilo-bias igen på dig, Bruce, og på mig også faktisk. Ja, men det er jo det, vi har haft held med tidligere, vil jeg sige. Ja. Faktisk. Især hernede. Jeg har puttet Alkoholet, alkoholet på 2. Men Ja, de det er ikke er anden. Bruces anden plads også. Ja, de havde var været min så tredje. vanvittigt høje i ILO, så det var så derfor, at vi smækkede dem derop. Men Men Ja, resten er vel ikke helt galt. det er det ikke. Det synes jeg i hvert fald ikke, man kan sige. Okay, spændende. Sørby Light har vi taget på en 6. plads. Men det er, det var faktisk også nogenlunde der, Det er ja. ikke Jamen, det er faktisk, Det det er er faktisk okay. Ja, det går ret godt. Sådan overall, ikke sådan, der er selvfølgelig opsæt, men ikke sådan vanvittigt mange. Og det har du bare kopieret mig, mand. Ja, det er det, ja. Det er rigtigt. Vi er helt ens, mand. Men vi gav lidt op til sidst. Ikke Vi var efter på to, den 3,5 time, ikke også? Ja, det er rigtigt nok. Men efter var 4. pladsen nede, eller vi var helt ens. Ja. Der er vi også på 4. division C, der er det også fra 5. pladsen og nedad, der er det også bare ens. Fuldstændig. Nå, fedt. Lad os håbe på, at det hele går hjem. Nu får I i hvert fald en lille update på, at jamen, små 6 kampe spillet har de fleste kampe. 4-6 kampe spillet. Ja. Og der var en lille statusopdatering. I en sæson her, Pose, hvor vi skippede en uge, det var allerede forfærdeligt. Vi har ikke taget, nu har vi Tun med i dag. Det var også en gæst. Men også Ja, lidt det er også en gæst. en gammel kending. Ja. Vi har ikke kørt helt ligesom kvaliteten på sidste sæson. Den har vi ikke helt taget herinde endnu. Hvad tænker du sådan? Ja, men vi Altså, snakkede vi også lidt lukker om, jo af med at sidde og snakke med Kastle for filen. Altså, vi var det er rigtigt flyvende. nok, men vi snakkede jo også lidt om, altså, og nu Tun er jo tæt på at være den kvalitet, vil jeg sige. Men, Ja, ikke, det- men Tun er alligevel ikke helt, er det okay at sige? Ej, jeg er lidt over. Ej, lad os Men vi snakkede også lidt om, Broken, at det skal jo ikke, det her, det er jo også en Pose Broken podcast. Det er jo heller ikke, altså det er jo ikke kun en gæstepodcast, vel? Så vi skal også lige Nej. huske vores røger, ikke? Helt sikkert. Ja. Jeg håber i hvert fald, at folk de har nyt at lytte med til, hvem vi har valgt til Once to Watch, og hvordan det går lidt. Og nu har I fået en opdatering på Tun, god gamle kending, der også altid spiller lidt med i predictions til Once to Watch, dysten her, vi har kørende. Jeg tænker ikke, at der er så meget mere at sige her, Bruce. Er det ikke Vi meget skal godt? vel lige sige, at jeg synes, vi skal have et shout-out til Tax, ikke? Ja, et shout-out til Stax. Det er meget vigtigt, og vi har forhåbentlig spillet en lille reklame sammen med Gleop i Ja, starten. det tænker jeg helt klart, vi har. Ja. Den kommer nok, forhåbentlig kan Bruce lige edit den ind et eller andet sted. Vi ved jo faktisk ikke, hvornår den kommer. Lige pludselig. Så er den der bare. Det kommer flyvende. Ja. Men ja, kæmpe shoutout til Tex, og kæmpe shoutout til alle jer, der støtter os på tier. Det er altså sindssygt fedt. Altså, det er vi virkelig glade for. Og det har gjort, at der lige om lidt med posten kommer en ny lille fancy ting til Broken. Det gør der, ja. Og mange andre. Og faktisk, ja, en del andre. Jeg ved ikke mange, men en del andre. Og Tune, du får jo også en lille kop for at have været med
Den skal bruges i hvert fald. Jeg startede faktisk med at skrive til dig, Tune, som om, at skal du have en kop, fordi jeg tænker sådan knejsom, fordi jeg vidste, at du godt kunne lide Fanta Exotic og et eller andet, og så var jeg sådan, drikker man Fanta Exotic i en kop? Men så reddede du den og sagde, jeg drikker vand af en kop og te. Og så er det okay, så får du en. Jeg kan godt lide Pickwick. Jeg drikker ikke til om sommeren, men om vinteren, så kan man da godt... Ja, men selvfølgelig. Sådan, jeg synes, du skal prøve at drikke Exotic af den kop der. Den er, den er brandvarm. Det prøver jeg under en official, så må vi se. Fedt. Den vil jo blive sendt rundt i det ganske danske land. Ikke også, Bruse? Du har sendt til lidt forskellige mennesker. Lige fra, Læsø, helt op i det nordlige. Og Nordjylland. Og jeg tror også, jeg har sendt noget til øen også. Ja. Det er Djævleøen. Øj, den er grum. Så det bliver sat lidt rundt omkring her. Jamen, perfekt. Forhåbentlig kan jeg se den næste podcast. Det tænker jeg, Bruce. Der har vi koppe klar. Koppe klar, ja. Vi har, der skal helt sikkert være en kop klar næste gang. Og det kan folk gå og glæde sig til. Det er jeg sikker på, at de gør. Helt sikkert. Ja. Tun, tak fordi du gad at være med i vores lille podcast. I vores lille fine studie. Tak fordi I har givet at lytte med så lang tid. Jeg er der nu tilbage. Det kan være, der står mere, så her nu. Så er jeg glad. Tak til Tax for at sponsorere den her podcast. Tak til alle dem, der støtter os på tier. Og ellers så ses vi igen i næste uge. Vi ses.